Jeg hedder Kasper, og jeg er byggeleder i Ravnstrup. Jeg startede som tømrer, og det gjorde jeg i 2017. Så valgte jeg at læse til bygningskonstruktør, hvor jeg startede på uddannelsen i februar 2018. Så i løbet af uddannelsen skal man i praktik i 20 uger, og det var så heldigt at få praktikplads i Ravnstrup. På den plads, vi har herude bag os. Og så er jeg senere blevet ansat som byggeleder på projektet, hvor jeg har ansvaret for tømmerentreprisen.